Nu skal Otto og jeg snart i radioen ind i P6 Beat og høre noget fed musik. Og det er vi lidt spændte på, fordi det er første gang Otto skal i radioen, så vi er spændte på, hvad han siger til det hele. Nu har vi fået Thomas Gård i studiet, og Thomas, du har taget en lille gris med. Sidst jeg var her med Emil Thorup. Nu er det et andet lille svin. Ah, det er pjat. Men det er en lille gris, jeg sidder med her. Otto, kan du sige hej? Vi... Kan man høre det? Ja, det lyder som om, at Carsten slår en skid på den hvide ledesofa, men det lyder også som en... Hvad siger du? Hvad race er det? Det her, det er et vietnamesisk dværghængebosvin. Og hvorfor, Thomas Gård, har du det? Vi låter et billede op af den på Facebook nu. Jamen, jeg har fået opgaven af DR, om jeg kan passe ham her i 3 uger. For så at lade seerne tage stilling til, hvad der skal ske med ham, om det her skal blive en flæskesteg eller ej. Jeg er på vej. Ja. Tak, fordi du